Ej. Han siger, så lige fandme, jeg skal lige på for sin. Nej. Christina, han skal gå køre igen bagefter. Det ved du godt, ikke? Det er ligesom at høre om kører. Gud, nej. Prøv at rejse dig op, John. Det kan jeg ikke. Hey, godt, Dorte. Det var 2 meter hegn, Dorte udenforseret. I meget fin stil. Og du må ikke lægge dig for langt frem, for det underkører dig altså biler. Du kan fortælle dig hjemme, at du kommer over store højder. Det er ikke bedre, er det det? Vi skal noget til Østrig. Ja, det er fandme flot. Det havde jeg aldrig troet om jer. Der går Michelle sørme. Hold da kæft. Det er overskud meget. Ja, tak, tak. Velkommen. Velkommen. Thank you. Thank you. Ja. Har du fået en godt vejr? Ja, men det bliver taget på film, jeg vil jo køre med. Hvis de får den opgave, når de går op på et andet hotel, så går de bare i gang med at spise det buffet, vi skal have deroppe. Ja, okay. Og så får vi dem ind efterhånden. Ja. Så må vi bare lade være at gå væk. Ja, lad være at gå væk. Bare gå i gang med at spise. Christian, han er over ham. Jeg har benene. Jeg synes sgu da. Omvendt. Lige deroppe i. Hvad skal jeg tage? Det eneste, der er omvendt, det er der en eller anden, der har sat duden over i den anden side. Nå, Flemming, er vi klar til sidste tur? Ja, det er vi. Halv arbejdsdag. Lige taget med actionkamera. Ja. Lige, der er ikke meget action. Der er ikke meget action lige nu, men det er ikke sikkert, at jeg har så meget luft til at lave action på vej deroppe af. Nej, det kommer til at gå fint. Det er ned ad bakke hele vejen til. Så ser vi en af dem med de billige cykler, der skal lige puste den sådan. Den er sgu meget pæn, det vil jeg godt erkende. Den er kraftedeme flot. Ja, det er da meget fint. Der er stil på, det er der altså. Ja. Meget fin helhed også. Jo, det synes vi vel. Jo. Han er ikke helt rolig. Han er sgu ikke, men jeg er glad for at nå så langt. Ja! Og han glæder sig til at komme derned. Det gør vi sgu alle sammen. Og vi alle sammen er ved at vente på, at vi skal afsted. Så var de sidste.
Hvorfor er der en børnecykel imellem de voksnes? Det er børn, det er fordi, det er snyde. Jeg er ved at få de sidste informationer. Synes det, ja? Det er alle dine folk, hvis det. Ja, det er nogle af dem. Dorte, hun er ved at puste dem lidt. Har den unge mand ved siden af der? Der er mange rytter, der er klar til sidste dag. Her står eliten. Okay. Nu kan vi se, at vi har et andet hold liggende foran. Ja! Og billeder af stjernerne! Videre, Lisa! Videre, Lisa! Det er fandme cool med det hele. Sådan! Jeg er bare ved at optage. Sådan, piger og drenge. Det smiler vi lidt. Vi er de første. Seriøst, det er sgu. Hej. Dag, alle sammen. Smil på. Sådan. Sådan. Og Ernst. Sådan, Ernst. Kommer bilen. Jeg stopper lige her.
Først når du kører 60 km opad. Altså, ruten, den er faktisk svær. Ja, vi kører en og en. En og en.